Styrbæks, det er vores gastronomiske legeplads. Det er her, hvor vi laver teambuilding, har produktudvikling, vi laver forsøgskøkken, og ikke mindst så har vi et hav af kokkeskole, både for private og professionelle. Og vi har mulighed for at holde nogle middage, hvor håndværk kommer i centrum, og der bliver drukket lidt god vin. Det til låget af, så den skal jo så være varm. Umami, velsmag, den 5. smag, essensen af smag, det kommer vi ikke udenom, når vi snakker om kvægtort og Styrbæks. Det er hele basen på den måde, vi arbejder. Det er at finde, hvor sidder den smag henne. Og det er en viden, man har fra gammel tid, hvor noget smager godt, men det er også noget, man kan arbejde med. Man kan arbejde sig frem til det. Mange kender det fra parmesanost, fra skinker, fra blåskimmeloste, fra fisk, der er fermenteret. Alle de ting, hvor velsmagen er, det er en del af, vi arbejder med i hele vores tankegang i vores køkken. Og det er utrolig spændende, og nu mere man lærer om det, jo bedre er det at få smag frem i ganske almindelig aftensmad, men også når man laver de store middage. Kort sagt, essensen af alt, og det er umamien, det er den, vi leder efter. Det er de 5 produkter, vi har lavet herude i køkkenet. Og vi har perlespelt Ottoen med svampe og parmesan. Så har vi umami-knasen, vi har sviskeblommemarmeladen, vi har persillepesto med bagt hvidløg og kapers. Og så har vi den søde knas, og det er lige til desserten, der mangler et pift.